program. Vi har lige haft vanvittig god morgenmad. Er det rigtigt, Thomas? Jo, må ikke. Jo. Tak til mor og far. Tak til mor og far. Vi har haft god morgenmad, sovet godt, og nu føler jeg mig faktisk rimelig frisk. Vi har taget bad på vej til København, hvor dagens program starter her kl. 10 ved We Are Suburban, hvor der kommer til at blive optaget presse til Guess We Made It, single, der kommer ud her den 28. Så der bliver optaget videoer og måske taget nogle billeder osv. Og egentlig efter det, så har vi en lille pause, hvor vi så går en tur rundt i København. Jeg skal ind i min yndlings tøjbutik, Sarah, og kigge lidt. Og så efter det, så skal vi til lydprøve på Stengade. Om aftenen 10:30 er der så koncert. Det er et vi startede sidste måned, så der er kun én. Så hver måned kommer der en vlog ud, der er forklart. En syg god idé. Ja, der viser lige behind the scenes her. Der er stille rundt omkring. Yeah, I'm running from the people that are faking it. They're saying that they like me by pretending it. They kiss me on my cheek while they're stabbing me. Oh, Judas, let me hang while you're selling me. I used to call you friend, now you enemy. Hey, er der sådan en China? Vi er lige blevet færdige med We Are Suburban. Og nu skal vi en tur i København byen. Vi har desværre fået en parkeringsbøde. Men ja, det går nok. Vi skal ned og på en café, slappe af og snakke. Få noget mad måske. Good plan. Guess life gonna change when you're making it. Guess life gonna suck when you're losing it. Last night I call you up, you ain't picking it. No, no wasting time, got enough on my mind. Lige nu er vi på et café, og Thomas, han har været så sød og fik noget kaffe til os. Så kommer vi bare til at sidde lidt og snakke stille og roligt. Inden vi skal videre. Vi har rimelig meget fritid overfor. If I leave, don't you try to come back when I'm high. When I need you the most, you keep quiet all the time. Now I'm wishing my goals, you wanna talk all the time, but I'm out of my time. Nu er vi på spillet til Skidgade, hvor vi gør med. Vi er i gang med lydprøve på Stengade. Tyron står for ind i system, fordi normalt så bruger de monitor-systemet herovre. Men Tyron har sit egen med. Tyron har sit egen med. Så det gør det nemmere for os. Thomas, jeg kan til at være klar. Og jeg venter bare, fordi det eneste jeg har, det er mikrofonen. Jeg kræver ikke. Give you everything and anything that you need. Hey, yo, Judas, I don't want your kiss. I got everything and anything that I need. I don't want your kiss. Og hvad siger du, vi gør? Hvad er det for noget? Judas, det var den måde. Nå ja. Hvad skal vi gøre det? Og den slutter af på Doom. Ja. Judas, der ringer vi ud. Ja. Og så bliver den helt ned igen. Nu er jeg ondt i maven. Jamen, du kan ikke gøre det lige ved siden af. Bare sådan. Stop nu med det der. Jamen, det kommer fra fag. Du skal stoppe. Det bliver rart, ja. Du er meget rød. Ja, vi wow. Får vi alle her på kamera? Vi sidder her på Stengade spillestedet i København, hvor vi skal på om en 45 minutter ish, en lille time. Der har været to bands på, et band er på nu. Og alle tror, de har et toilet. Nej, det var det der. Nå. jeg tror, vi alle sammen er klar, bortset fra Peter, som har en mave. Det skal vi alle sammen svige for. It's the song that I'm Judas. Judas, what you want from me? I give you everything and anything that you need. Hey, yo, Judas, I don't want your kiss. I got everything and anything that I need. I don't want your kiss.
Ayo, Judas, what you want from me? I give you everything and anything that you need. Ayo, Judas, I don't want your kiss. I got everything and anything that I need. I don't want your kiss. Yo, thank you for watching. Remember to subscribe right now. And follow me on social media. I am LOK on Instagram, TikTok, Snapchat, and Twitter. Thank you very much. I appreciate you. Subscribe. See you soon.